Hvorfor vi skal ind på en ny server? Hvad? Ja. Nej, vi har valgt noget, Oliver. Vi er inde på en ny server, der er Minecraft. Det er Mikkel Schmidt. Ja. Nora! Vi skal dræbe vagten. Hvem er det ham der, Daniel? Nej, det er ham der Morten. Åh, det er Morten. Hvorfor er Morten? Jeg kalder ham for Morten. Han er sej. Så ja. Morten! Kan der stå YT bag vores navne? Så. Nora, er du egentlig YouTuber? Ja, så med dig åbenbart. Det sagde faktisk godt, du boede sammen med mig. Hvor jeg har vist lidt Det er jord. faktisk... Jeg har What? 23 Jeg har fået sådan en dum plade på jorden, mand. Hvad? Jeg har fået Oliver, 2 kom op. dumme plader på jorden. Hvad? Oliver, hvor meget har du? 23 jord og 1 seed. Jeg vil ikke finde det der. Okay, Oliver, så har du også lidt til dig selv, det er fint. Vi må ikke dræbe Svend. Okay, vi skal til at PvP mod morgen. Jeg skal jo til mig, at vi skal PvP mod. Kom så, Nora. Vi tager ham. Mand, vi tager ham. Jeg tror, han står og skriver et eller andet til os. Vi tager ham. Come on. Jamen, jeg mister sådan sygt meget liv. Jeg mister bare liv automatisk, Daniel. Det var fordi, jeg kom til at klikke højere, og så... Vinder I? Det går ondt. Du må ikke slå mig, Daniel. Ja, 100 p, mand. Yes! Nora, hjælp her! Han fik noget af det. Fik ham. Godt, vi Ind i fik cellen. ting. Hurtigt. Han er i cellen. Er du inde? Ja, hvor meget fik du? Jeg fik kun mavebeskytteren. Godt, jeg har resten. Hvor må jeg se vagtpinden? Det Skal vi- er ikke noget ligesom på Sex Benjamin. Det er sådan en Daniel. vagtpind. Den skal vi bare gå ud og flække Nej, en den til kan dig. ringe til mig. Bare lige lade til, der ringer til mig. Nora, læg det lige op i kisten. Ja, altså Nede i den her kiste. Jeg har en Jeg har mavebeskytter. mere armor. What, det er jo sygt egentlig. Hvad er der svært i nu? Det er svært sharpness 4. Dernede, det skal bare være en trækiste, tænker jeg. Det er jo det bare min kiste. Det er hvor træminen. Nej, der. Ja. Ja, der er lavet et BM. Og den vi går bare ud, simpelthen flække en til. 3 går på mig. De finder alt ud af, det var os, der dræbte dem. Det er en på et tidspunkt, skal vi altså nakke en til. Ja. Ikke engang klip ned. Daniel, der er BM, vi fik. Fedt! Hvorhen? I don't know, vi skal ud og lede. Nej, nu. Til alle nye BM er i siden af mine med sten. Daniel, derhen. Ja. Nej, lad være. Han prøver at nakke jer. Han prøver bare at nakke jer, hvis I hopper derned. Nej, der er ikke PP. Jeg hakker ned her. Men det er fordi så, det Nora, så når du hopper ned, så dør Nej, det er hernede. Er det? Er det? Mm. Hvordan ved du det? Ja, han Men er lad være med lige at hoppe derned. den graves ned her. Godt, Woo! okay, den jeg kommer. Der er ikke engang PvP herinde. Fedt. Vi skal have nogle kakaobønner. Water. Jeg sidder fast. Skal vi ikke have noget? Skal vi Et ikke seed. En stegbrød kommer for 2.000. 20.000. 20.000. Ja, 20.000. Jeg tør ikke det her. Hvad er det her? Det er 2.000. Hayblok? Kun? Der Okay, er der PvP. er PP Jeg er lige herovre. blevet slået. Den lad være. Chok, mand. Mister man liv? Ja, jeg var lige ved at ryge ned. Hvad er det? Jeg kan ikke komme tilbage. Oliver, gå tilbage. Ja. Gå tilbage, Oliver. Jeg skal jo bare skråstrege spawn. Pas på, der er PvP derovre. Lad det ned. Lol, er der ikke noget her nu? Hvem er det der? Der var ikke en... Jeg kan ikke engang købe kakaobønner, jo. Kakao. Man kan ikke engang komme ud. Kød af Den skal vi ikke købe nogle seeds? Jeg har seeds. Jeg Har har du- 4. Hvor mange har du? 8. 8 meter. 8? Skal vi købe flere? Jeg har Nora af. Ja. Jeg slog mig ud. Skal vi købe flere, Daniel?
Nej, jeg tænker, det er fint nok. Vi skal Jeg har ikke lavet- bruge penge på det, jo. Jeg har ellers 8.000. Nu må man godt hugge jern. Oliver leverer det snyd. Så. Men jeg kommer lige ind i YouTube. Prøv at høre, i den her podcast, alle members og owner og admins og nye celler til kun 5 personer. Der er drop i minen! Der er drop i minen! Er der? Ja, der er drop. Med hvad? Det sagde de ikke. Det sagde bare, der var drop i minen. Kom nu, der. Fuck, min mave, den rumlede lige der. Her, er det Stine? Drop! Det var gear! Nej, hvad? Jo! Tag det. Så skal vi starte, drengen. Man skal stå cirka lige her. Det Der. var en god idé, det der. Jeg fik noget. Jeg har Der var en, der fik mange ting der. Jeg har en masse ting. Jeg har 3 ting. Det skal Jeg- også virkelig funny, så. Jeg har fuld vagtgear i hvert fald. Det har jeg ikke. Jo, jeg har også et fuldt sæt vagtgear, udover et sværd. Nå, jeg fik ikke et sværd. Jeg har 2 svær, jeg har 2 svær. Officergear, det er officergear nu. Okay, nu skal vi fandme være klar, okay? Min inventory er snart fuld. Med ting. Det er OP, det er OP. Den vi går ud og flækker nogen bagefter, okay? Nej. Jo, vi gør. Nej, det er lige meget om Jo, en vagt. Hvad? Ikke, der ligger sygt meget træ herovre. Skal vi tage det? Det er meget smidt. Lige meget med det. Det er meget smidt. Fuck, Okay, jeg fik et helt sæt vagtgear. det gjorde jeg også godt. Gjorde du? Hey, der er en der, vi skal lige nakke Philip Flint. Ja. Skriv bare fuck. Shit, vi har OP ting. Jeg løber hen i vores YouTube. Selv, Daniel, skal du med? Drop party, så bliver op 2 stacks. En, 2 stacks Det skal jeg gribe. Drop! Man, hvis han dropper 2 stacks, så skriger jeg. Og hvis det er os, der får det, ikke også, Daniel? Hvis det er mig, ikke også? Hvad? Det er ham, der har ham. Ja. Mm. Nå, der, Victor Star. Stå lige her i midten. Drop. Ej, så det er jo ikke sjovt, hvis han ikke dropper. Der blev droppet. Der blev det droppet en side. Jeg får ingenting, jeg ved ikke mere. Jeg har heller ikke fået noget. Fik den ikke. Jeg fik 46 lige der. Hvor er du lucky, mand. Jeg har ikke fået nogen. Jeg har fået 1. Der er Jeg den. har ikke engang fået en. Jeg stikker bare ind, fordi til sidst ikke, så bliver man smadret, og det vil Der gøre. bliver kastet diger og sådan noget. Gør der? Jeg kom ned. Der. Nej, jeg fik sgu Det er YouTube-kit. Jeg fik et digesvær. Hvad fik du? Ja. Luksus. Jeg har lige tjent 18.000. Drop over ved Daniel. Daniel er herovre. Lol, hallo. Jeg løb tilbage. Er du inde i cellen? YouTube? Mm. Der kommer jeg. Fordi når Jeg fik det en er af en vagt, færdigt, jeg ikke, fik en så af bliver en man vagt. bare smadret af folk Dan, hvor har vi vagtgear henne? i kisten, hvor der var ting. Okay, nu er prøv at se, hvor Shit, jeg har meget, Daniel. Dan, du gætter aldrig, hvor meget jeg har fået, seriøst. Hvor meget fik du? Kom og kig i kisten. Det er også bare en armor-kiste, er det ikke også? Jo, mest vagt og sådan. Men kom og kig, Daniel. Slap af, der er meget. Mm. Har du ingen svær? Jo. Hvor kan man så jeg har? Du har mange. Så bue ned under. Har du en pil? Nej, jeg har ikke nogen pil. Men jeg har OP svær, der Yes. skader 12,25. Må jeg se det? Hvad skal vi med bøfferne? Gør det ondt? Stop dig selv, mand. Jeg Hvad skal skal bare vi med lige se. bøfferne? Skal jeg også bare lægge dem ind? Det skal være op over, tænker jeg. Altså herude i siden. Shit, vi Når lå folk i ihjel, dag. ikke, så er de bare en stak. Du har de 2 af de der, man kan betryde med. Jeg reparerer den. Jeg gemmer den.
Hvem skal vi ikke gå? Undskyld. Nej, no. Jeg ved det. Nej, jeg fik en ansøgning. Gæt du? Hvem var den fra? Nå, jeg kom til at sætte den et forkert sted. Damn, jeg har også en anvil. Kan vi sætte ham her på kanten? Eller Yes. kanterne? Så ser det færdigt. Jeg kan bare jump ind over døren. Luksus. Jeg ved ikke, Få en celle. Jeg ved ikke, hvor jeg skal have den. Jamen, der er ikke celler endnu. Færdige. Jo, han er i gang med at lave dem. Ja, men de er ikke færdige nu. Daniel, hvad løber du med? Løber du bare? Oliver, de er færdige. Oliver, køb en salg hurtigt. Er der nogen? Ja, der er 2. Jackstein. Sventos! Hvor er der en? Ja, Sventos har allerede plantet. Hvor er der? Jo, vi må godt komme ind, Daniel. Vi må godt komme ind i Sventos. Sventos! Her, der er en her. Jamen, den er ikke til salg. Er det ikke en meget fed salg, egentlig? Alt top. Hvem er på første? Det er Victor Star. Spørg lige, om vi kan få et. Lol, Daniel, jeg er på 3. plads med Victor Star. Nej, med Bal top. Jeg har 26.000. Hvor er du heldig, mand. Men det er fordi, jeg fik de der 49. Han æder os. Kommer der ikke flere celler? Jeg har lige spurgt ham. Jo, det er Oliver, der kommer en der. Oliver, vær klar til at købe deroppe. Han er laver der. en. Det kan jeg se. Det er sådan der. Ja, man gør sådan der, når man laver en celle. Laver han igen? Dan, kan du åbne den? Jeg laver en nu. Højre klik på der, mand. Og så klik på esmeralden. Lol, jeg har fået 18. Det har jeg ikke. Skal man klikke her, Nord? Ja, bare hele tiden så spam den. Nej, fordi han er Nej, ikke. det er døren, du skal spam. Daniel, skal vi ikke se, om vi kan flække mod? Nej, ikke igen. Synd for han er lige tabt. Daniel, han står lige her. Må se, Jamen, han er hjælp, GM1. han har. Han er officer der. Så, nu har jeg. Har du en tæller, Oliver? 18 nu? Nej, han kom til at afklæde den, så gæt det. Han fik den. Nej, den er ikke færdig. Godt, du har den. Oliver, 18 lige. Ja, jeg er fint med. Myre. Men for jeg vil faktisk bare sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I smider en like, subscribe, hvad I vil. Og hvis I godt kan lide det herindefra, så like, for det betyder, så ved jeg, at I vil se mere, så hej. Okay, Oliver, så har du også lidt til dig selv, vi må ikke dræbe Svend. Okay, vi skal til at PvP mod morgen. Eller I skal jo til mig, at vi skal PvP mod. Vi tager ham. Mand, vi tager ham. Jeg tror, han står og skriver et eller andet til os. Vi tager ham. Come on. Jamen, jeg mister sådan sygt meget liv. Jeg mister bare liv automatisk, Daniel. Det var fordi, jeg kom til at klikke højre, og så... Det går ondt. Du må ikke slå mig, Daniel. Ja, 100 p, mand. Yes! Nora, hjælp her! Han fik noget af det. Jeg fik ham. Godt, vi Ind i fik cellen, ting. hurtigt. Han i cellen. Er du inde? Ja, hvor meget fik du? Jeg fik kun mavebeskytteren. Godt, ja. Der er ikke engang PvP herinde. Fedt. Vi skal have nogle kakaobønner. Water. Jeg sidder fast. Skal vi ikke have noget? Skal vi ikke have... En stegbrød kommer for 2.000. 20.000. 20.000. Jeg tør ikke det her. Hvad er det her? Det er 2.000. Hayblok. Kun? Der Okay, er der PvP. er PvP Jeg er lige herovre. blevet slået. Daniel, lad være. Chok, mand. Mister man liv? Ja, jeg var lige ved at ryge ned. Hvad er det? Jeg kan ikke komme tilbage. Oliver, gå tilbage. Lol. Gå tilbage, Oliver. Jeg skal jo bare skråstrege spawn. Pas på, der er PvP derovre. Lad det ned. Lol, er der ikke noget her nu? Vi skal ind på en ny server. Hvis jeg har... Hvad? Ja. Nej, vi har valgt noget, Oliver.
Vi er inde på en ny server, der er Minecraft. Det er Mikkel Schmidt. Ja. Nora. Vi skal dræbe vagten. Hvem er det ham der, Daniel? Nej, det er ham der Morten. Åh, det er Morten. Hvorfor er Morten? Jeg kalder ham for Morten. Han er sej. Så ja. Morten. Kan der stå YT bag vores navne? Så. Nora, er du egentlig YouTuber? Ja, så med dig, åbenbart. De sagde faktisk godt, du boede sammen med mig. Hvor jeg har vist Det lidt er jord. faktisk... Jeg har What? 23 Jeg har jord. fået sådan en dum plade på jorden, mand. Hvad? Jeg har fået Oliver, 2 kom op. dumme plader på jorden. Hvad? Oliver, hvor meget har du? 23 jord og 1 seed. Har resten. Hvor må jeg se vagtpinden? Det Skal vi er bare- jo ligesom på Basic Benjamin. Det er Daniel. vagtpind. Den skal vi bare gå ud og flække Nej, en den til kan dig. ringe til mig. Bare lige lade der ringer til mig. Nora, læg det lige op i kisten. Ja, så Jeg havde i den her kiste. Jeg har en Der er mavebeskyt. mere armor. What, det er jo sygt egentlig. Hvad er der svært i nu? Der er svært sharpness 4. Dernede, det skal bare være en trækiste, tænker jeg. Det er jo det er bare min kiste. Hvor tager min? Nej, der. Ja, ja. Ja, der er lavet et BM. Og den vi går bare ud, simpelthen flække en til. 3 går på noget. De finder aldrig ud af, det var os, der dræbte dem. Den på et tidspunkt skal vi altså nakke en til. Ja, ja. Ikke engang knip ned. Daniel, der er BM, vi fik. Åh, fedt! Hvorhen? I don't know, vi skal ud og lede. Nej, nu. Til alle nye BM er i siden af mine med sten. Daniel derhen. Ja. Nej, lad være. Han prøver at nakke jer. Han prøver bare at nakke jer, hvis I hopper derned. Nej, der er ikke PP. Jeg hakker ned her. Men det er fordi så, ved jeg det nu, så når du hopper ned, så dør Nej, det er hernede. Er det? Er det? Mm. Hvordan ved du det? Ja, han Men er lad være med at lige hoppe derned. Den graves ned her. Godt, Woo! okay, den jeg kommer.